tror, de går op her. Ja, det vil sige, de går af vejen, ikke? Altså, de går af vejen, jeg ser til kørsel. Måske, ja, jeg finder ud af det her. Det må være ret godt at vide. Ja. Altså, jeg tror, der er flere af jer, der har set mig ved tidligere konfirmationer og stå her og holde en lille tale. Og jeg har været så heldig også at få lov den her gang. Så kære Bibi, jeg kan faktisk huske de første par år, da du var blevet født. Der var du faktisk bange for mig. Jeg kan huske en bestemt episode, hvor vi var ude i gården. Og jeg kom her og besøgte jer alle sammen, og knus af Britt og knus af Alex, og så begyndte du at græde. Men det er du heldigvis kommet over, og det sætter jeg stor pris på. En anden ting, det var faktisk, jeg lagde mærke til, da du blev født, og da du begyndte at være i den alder, hvor du gerne ville lære at gå. Det var faktisk meget svært for dig at få dig til at lære. Fordi Alex bar dig, Britt bar dig, far bar dig, du sad der og rakte hånden op, og straks blev du båret, og Helle hun sad i baggrunden. Lad hende nu lære at gå. Men du lærte det alligevel tidligt. Jeg ved, at Britt og Alex, de elsker dig, og vil gøre rigtig, rigtig mange ting for dig. Og som Helle hun sagde, det kan godt være, at der var nogen, der ønskede, du blev en dreng, men det er de bestemt kommet over. Jeg har jo hele tiden været din gudmor, også inden du blev døbt. Og jeg kan huske, at du spurgte mig, om jeg ville være din gudmor. Der blev jeg faktisk, altså, det havde været sådan pænt mange år, en spe, men det blev jeg faktisk meget, meget stolt over. Men jeg var desværre så uheldig, at jeg kunne ikke være til stede. Og da du fortalte præsten, hvem der skulle være din gudmor, og jeg ikke kunne være til stede, og præsten så sagde, det var nok ikke en mulighed, så mente du heller ikke, det var en mulighed at blive døbt. Så præsten fandt en løsning, så da jeg kom hjem, så lå der et brev om, at jeg var din gudmor fra Vor Frue Kirke. Og det synes jeg sgu egentlig er sejt, at du fik trumfet det igennem. 8 år gammel. Ja. Og det viser jo også generelt, hvor stærk du er, fordi jeg kan også huske, da du startede i skole, den var du faktisk en anelse småtræt af dine klassekammerater, fordi du var jo ikke den højeste i klassen. Og de ville også gerne bære dig, og på det tidspunkt, havde du fået nok af det, så de forstod til sidst, at der stod en meget stærk pige bag. Og jeg vil også sige, i dag med at blive hjemmekonfirmeret, dybt imponeret over, at du gør det. Altså, jeg havde ikke turde gøre det i din alder. En anden ting, det er, at når du har haft fødselsdag og jul, så har det jo altid været sådan, at jeg jo generelt aldrig givet legetøj. Det tror jeg, Britt og Alex kan skrive meget under på. Og jeg kan huske første gang, at jeg stod tøj til Snifnuk, så må jeg ringe til Helle og sige, hvad er Snifnuk? En bamse siger, det sker jo bare ikke for mig at give dig sådan noget. Så kom Flemming ind i mit liv, og så havde jeg den her ønskeseddel, og der stod Snifnuk til bamser og alt muligt andet, og så siger Flemming, hvad er det? Så jeg, det er et spil, der bærer med det. Så sagde Flemming, du kan simpelthen ikke være bekendt, at du ikke giver hende nogle af de ting. Så der havde Flemming en vis indflydelse, hvor han aldrig har haft indflydelse på, hvad jeg har givet Britt og Alex. Så jeg har lært noget. En anden ting er, at jeg er jo meget imponeret af familien Bylander og deres musikalitet, og den har du også arvet. Jeg har stadigvæk en CD, fra du sang i Vor Frue Pigekor, og nu er du også i Garden. Jeg er meget imponeret, fordi jeg selv ikke har en tone i livet. Jeg har et billede derhjemme, som hænger på vores opslagstavle, og når jeg er lidt trist, så går jeg hen og kigger på det. Og jeg tror, du har været måske 5 år, og vi sidder i din mors og fars stue i stolen, og hvor vi sidder og krammer. Og det er bare sådan et billede, jeg bliver så glad af at se på. Så jeg vil bare sige, at det er en fornøjelse at følge med i dit liv, og jeg satser på at få lov til at blive ved med at følge med i det. Så kære Bibi, du ønskes alt muligt held i fremtiden, og jeg håber, at den bliver, som du ønsker. Nu er du gået ind i de voksnes rækker, men du må love mig, du glemmer aldrig nogensinde barnet i dig selv. For det skal vi bibeholde resten af livet. Og husk, at jeg er også en af dem,
der gerne vil hjælpe dig videre i dit liv. Så hvis folk rejser op og råber 3 hurra for Bibi. Bibi længe leve. Hurra! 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 Og så er det lange. Hurra! Skål! Skål.